Nej, men der er ikke meget tilbage. Med mindre det der op, det ser faktisk et ret gammelt ud, Ole. Ja. Skal vi lige gå over og kigge det på det? Ja. Jeg tror ikke, det er noget. Prøv at se bordet her. Det er garanteret oprindeligt. Herfra. Der står blandt andet en særlig... En plastik... kan det være en kæmpe autostol til et mutantbarn? Jeg ved ikke rigtigt. Er det glasfiber, er det ikke det? Der var jo glasfiberfabrik fra før. Det vi også fandt derop, som jeg synes er lidt tankevækkende, ud over nogle altså meget mærkelige muterede glasfiberting, som jeg mener må være til et højst uhyggeligt spædbarn. Meget stort, som kan sidde i en autostol af en eller anden art. Men, og så fandt vi faktisk også vi fandt noget meget gammelt over i hjørnet. Som lignede et ur med sådan en klokkestreng. Og ved siden af var der nogle forskellige... Det var forbundet til en særlig maskine på gulvet, som jeg, nu siger jeg det helt, altså for egen regning, har muligvis har været Webers tidsmaskine. Så han kunne komme væk fra det frygtelige tyske kapitel og tilbage i de gode gamle dage, hvor man kunne lave jagter og kæmpe skonnerter, som jeg aldrig gik ned. Vi har fundet et billede fra arkiv.dk, ja. hvor de der søfolk sidder foran hvad skal man sige, redningskransen, hvor der står Kentaurus på skibet. Ja. Og det er taget en måned inden skibet sejler afsted på den færge, den rejse, hvor den tank. Oh. Med mandskab. Ja. Ja, okay. I 23. Ja. Okay. Det er altså, på den måde er det jo virkelig historiens vingesus. Ja. Ja. Det er et stort alber. Hold da kæft. Han har vel også haft sejl og sådan master og sådan noget liggende herinde. Det hernede. Men der er delen ikke meget gammel tilbage. Det er der sgu ikke. Der er et fedt spindelvæv her, og jeg tror lige, jeg skal have et billede af. Det var Weber-familien, der af resterne af Lillebæltsbroen byggede det smukke tårn Odinstårnet i Odense, som så ved skæbnens ironi blev sprunget i luften af tyskerne under 2. verdenskrig. De samme tyskere, som fik lavet deres skib ned på værftet. Det er fandme tankevækkende. Og jeg tror, at Weber-familien ville vende sig i deres grav, hvis de havde vidst. Sofus Weber havde vidst, at det ville en værnemær virksomhed. Og især den der historie, som vi har researchet om. Hvad for en mand hed? Cerberus. Cerberus. Skonnerten Cerberus. Der var 3 søsterskibe. Hvor er det, der gik ned og... Ja, det kan godt, det kan godt blive til noget. Fordi der er en fantastisk historie. Og så ved man bare... 3 måneder efter, der er skibet sunket et eller andet sted i Stillehavet med besætning. Det er altså på den måde, jeg elsker det der, hvor skæbnen simpelthen står på spring. Ikke? Ja. Det her, det glæder mig til at skrive om. Det er jo sjovt nok, at jeg skal finde på historier, ikke? Men nogle gange så synes jeg, at historien faktisk er bedre end min egen. Altså, derfor skal man også fortælle den. Vi kommer tilbage, Weber.